også altid brokke kl. 5, jo. Det er godt god. Hvad? Du skal også altid brokke lige kl. 5. Nej, jeg brokker mig ikke. Prøv at høre, jeg vil bare gerne tale om det, når vi sådan bliver over. Altså i næste uge. Nej, hvor er det sejt. Det var ny, den havde jeg ikke set før.